Vi bruger 2 forskellige typer shockwave her på klinikken. Vi bruger den fokuserende shockwave, som jeg vil betegne som den mest rigtige shockwave, som er et elektromagnetisk impuls, som man sætter ned i vævet. Shockwave nedbryder kalkholdigt væv, den nedbryder arvævsdannelse, og den skaber en væsentlig øget cirkulation i området. Vi bruger fokuserende shockwave på hælespor, slidgigt, tennisalbuer, skuldre, hvor vi ser en stor effekt. Den anden type shockwave, det er den radierende shockwave, som er et projektil, der bliver skudt ned i et stykke metal, som skaber en resonans ned i vævet. En shockwave, vi primært bruger i det bløde væv, for igen at skabe en øget cirkulation, ødelægge arvæv og ødelægge kalkholdigt væv, som er opstået der. Og igen er det med til at skabe en øget heling.